Og action! Jeg er lidt sur på ham der YouTuber Gex eller Philip, som han nu videre i hans nytårstale. Han begynder at sammenligne mig med ham der Hyggen 76. Den person, jeg kender ham ikke så meget, men han har været udsat for en masse, fordi han er lidt mærkelig på sin måde, han er. Og nu begynder ham der store YouTuber Gex begynder at hive ham med ind i min kanal og mit liv, og tænker, jeg har ikke noget med den mand at gøre. Så det gjorde han i Gex hans nytårstale. Og han fandt et eller andet latterligt foto, hvor jeg så sådan her ud og sammenlignede mig med ham Hyggen. Og efter det, så har jeg haft en masse hygge-chikane mennesker. Og Hyggen 76 er også blevet forbudt over på Monko TV. Yes, det er ikke særlig smart, der Gex at gøre det. Jeg har ikke brug for en YouTuber som Gex. Yes, han skal nok ikke, jeg er så ligeglad om han er en stor kendt YouTuber, ham Gex der, men han skal nok ikke lige forvente at se så meget mere. Yes, jeg har fundet ud af, hvordan han er. Han er kun sammen med folk, der er meget kendte og store YouTuber som Alexander Husum og ham der Marcus HD kan han godt invitere til kaffe, fordi de har mange visninger. Og spørg Kasper. Yes, jeg har luret ham af, hvordan han er. Det var rigtig dårligt. Det viser jo også, at Gex han er ikke voksen på nogen sætter, for han er næsten 28 år gammel. Han kan ikke lige tænke oven i hovedet, at det måske ikke skide smart. Yes, jeg vil aldrig give mit telefonnummer til sådan en som ham der YouTuber Gex, fordi han kan måske finde på at lægge mit telefonnummer ud offentligt. Jeg kender ikke ham med Gex, men lige sådan, han synes, det er meget morsomt at hænge meget ud. Yes, så det er ikke sådan lige, det er ikke en ven i hvert fald. Det har nok aldrig været. Jeg har også blokeret ham allerede i starten på Monko TV. Yes, men det var i hvert fald ikke venligt, det var det ikke. Jeg har nok chikane mod mit Monko TV, mit person og min bolig også, og alle mulige tossede mennesker. Jeg har ikke brug for sådan en som ham, at begynder at hænge mig ud. Yes, jeg kunne godt sige en masse grimme ting til ham også, men jeg er jo voksen, jeg er 52. Det kunne jeg godt, det vil jeg ikke gøre så lige på video. Det kan jeg sige til Gex, når jeg møder ham en dag, så kan jeg sige, hvad jeg mener om ham. Ja, det viser bare, at YouTuber Gex ikke er voksen, når han laver sådan en nytårstale. Yes, sådan er det, når man bliver en stor YouTuber i Danmark, så har du en masse, der begynder at få visninger og likes, og alt muligt begynder at lave videoer med en. Det gør det sådan, at det ved jeg godt, der er. Så yes, men det tager vi så også. Men yes, det var bare en lille Monko TV video og kof.